Godmorgen og velkommen til Fox News. Fox News. Ja, okay, men godmorgen. Vi er jo i en coronatid, så lad os se nogle klip derfra. Ja, bare kig op på skærmen. Det ved I sgu godt. De er ikke dumme, vel? Det ved man aldrig. Ja, lad os bare se det der klip. Og en lille sandsynlighed for, at der skulle komme en smitte til Danmark, så kan vi ikke se det nødvendigt. Det kommer til at få store konsekvenser for alle danskere. Der vil komme med svære situationer nu for rigtig mange borgere. Nå, det var jo noget. Ja, meget interessant. Og nu skal vi så til supermarkederne, hvor folk er begyndt at hamstre toiletpapir. Ingen grund til at hamstre hverken rugbrød eller toiletpapir. Og så har de lært en masse over Teams. Det har de så ikke. Men lad os komme ind og se 7. Q's dagligdag under nedlukningen. Hej alle sammen, og undskyld, jeg kommer for sent i dag. Er I lige søde? Jeg tror, der er nogen, der slår min mikrofon fra og kamera fra her i mødet. Det må I gerne være søde at lade være med. Vær søde og tænd jeres kamera. Svante, hej. Fri, hej alle sammen. Fint. Nå, nu skal I høre, der sidder der. Svante, du har hånden op. Hov, du er muted, tror jeg. Du er stadig muted. Svante, kan du høre, hvad jeg siger? Meget mærkeligt, det her. Nå, men jeg tror bare, vi fortsætter, så må vi se. 7. Q har endelig fået lov til at komme tilbage i skole. Lad os se. Det var meget, jeg skulle sige det. Ja, det er fint. Hej og velkommen til Fox News. I dag står vi her med 7. Q på Møn Friskole, som er glade for endelig at være kunne komme tilbage. Ja, jeg skal ind og snakke med dem. What's up, Jimmy in the house? I'm here, hundehoveder. Jeg styrer lige det her, så husk at subscribe til min channel, og så ja tak, ja tak. Hey, hvad sker der her? Altså, jeg har en vigtig besked for Søren. Det er sådan, at vi skal simpelthen hjemme på Teams igen. Det er alt for koldt, altså. I kan også se, I sidder og fryser. Så det er, I skal pakke sammen, pakke taskerne sammen, og sørge for at få alt med, og stolene op og så videre. Sørg for at komme med alle sammen. Vi skal skynde os at være hjemme på Teams, så kan I nå bussen. Okay, det blev så sendt hjem. Men der er kommet en vaccine, og hele skal nok blive rigtig godt igen. Det havde været en hård tid over fjernundervisningen. Og særligt for de unge mennesker, men der er kommet en vaccine. Her om lidt vil de første vaccinerede træde om. Kom nu bare. Ej, jeg skal ikke til det.
Ja, det er dig, der starter. Er det? Nå, er det mig? Nå, så mig. Undskyld. Jeg synes, at Viva er der med grin. Viva! Kameraet kører. Og der kommer en lastbil. Der kommer en bus, vi starter. Men lad os se 20. Q's dagligdag. Nej. Nej, du må ikke. Nå. Jeg har glæde med, at jeg synes, vi skal begynde at filme. Ja, det gør jeg. Ja, i værterne. Hvilken rolle har du? Jeg er statist, og så skal jeg filme vores zombiescene, og så skal jeg hjælpe med at muligvis lægge nogle sår til de her zombies. Vi prøver at se, om vi kan lave nogle ar. Ja, det ved vi ikke, hvordan det går. Hvad betyder det at lave præproduktion? Du skal forberede manuskriptet, og så skal du have skrevet alle scenerne ned, og hvad man skal bruge, og hvem man skal bruge, og hvor mange man skal bruge, og sådan noget. Den old guitar, man har brugt. Det er sgu ikke den. Det er, hvor vi står og snakker med Mette der. Mette, hun snakker fint. Føler du selv, du har lavet meget under forberedelse? Jeg har hjulpet med at klippe nogle Teams-klip sammen. Og det føler jeg sådan, jeg har været ret moralsk med det der. Fordi jeg er ikke særlig god på sådan noget med computer. Men jeg føler selv, at jeg har været god til moralsk med det her. Det er ham til kraftedme! Det er ham til kraftedme! Hvad er det, I har lavet på tavlen? Det, vi har lavet på tavlen, det er sådan alle rollerne, og sådan, hvem der ligesom besidder de roller. Filmer vi! Værsgo. Hej og velkommen til Fox News. I dag står Jimmy in the house! Subscribe lige til min channel, det vil være vildt fedt! Hvad sminker du lige nu, hvis du skal? Jeg er i gang med at lave Antons sov, som om han er blevet bit eller sådan noget. Hvad gør du for at få det til at ligne en sov? Der er de her sådan en wax, som er sådan, det ligner lidt ud, ikke også? Og så putter du rundt, og så kan du bare putte alt det her fake blod, og så er det bare... Hvor lang tid har det taget? Måske en halv time. Har du prøvet at sminke til skuespil før? Nej, aldrig. Kamera kører. Værsgo. Og tak. Hvad redigerer du på lige nu? Lige nu redigerer jeg på vores indkøbsscener, hvor vi er nede og slås om en gylden tønde. Hvad skal man fokusere på, når man redigerer? Man skal fokusere på, at det bliver kort og ikke alt for langt, så folk begynder at kede sig. Hvad har du lært under hele det her forløb med at redigere? Altså, jeg har lært, hvordan man redigerer, og hvordan man sætter filtre, og generelt bare alt med at redigere. Hvorfor har du valgt at redigere? Fordi jeg synes, det er meget hyggeligt at sidde med. Der er ikke så meget stress, så man skal ikke tænke på alt for meget. På samme tid, man skal bare fokusere på det, man er i gang med. Hvad laver du? Hvad laver du? Jeg spiser. Okay. Meningen var det. Hvad tegner du på plakaten? Så er en slags coronamand med mundbind. Og så tænkte jeg at lave lidt på skitsen en Vera, der løber ud af en butik med noget toiletpapir. Hvad skal det bruges til? Jeg ved ikke, hvornår. Kan du godt lide at tegne? Ja. Okay. Har du det?
Hvad synes I om, I blev smidt ud af klassen af Holst? Jeg synes, det er rimelig dårlig stil her. Det synes jeg også virkelig. Altså, vi havde det bare hyggeligt, og så blev vi bare fucking smidt ud. Fucking dårlig stil, men... Vi prøver bare at hjælpe med at reagere, ja, og så blev vi bare smidt ud. Vi prøver bare at hjælpe, altså. Det er så dårlig stil. Hvordan er det at være bagomhold? Hvad er det, I laver som bagomhold? Hvad er det, I laver som bagomhold? Hvad er det, I laver som bagomhold? Vi sidder og...